Så er vi tilbage igen, og vi prøver at lave et nyt kort. Denne gang vil vi godt vise nogle lidt andre ting end bare byer og landomrids. Vi kan regne lidt på nogle af de tal, der var inde i landeoplysningerne. Så vi indlæser vores landelag igen, trykker 2 gange på den nede i vores browservindue, og den dukker op heroppe. Jeg laver lige den farve om, for den gør ondt i øjnene. Sådan der. Så husker vi, at vi kan se, hvad det er for nogle oplysninger, vi har herinde i det, der hedder attributtabellen. Og der kan vi se, at der er nogle landekoder, og der er nogle navne, og nogle befolkningstal, nogle arealer, og også noget for deres valuta og forskellige andre ting. Hvis vi så siger, det vi egentlig mangler her, for vi kunne jo godt lave et kort, som der på en fin vis fortalte, hvor mange mennesker der boede i landene. Det kunne vi jo godt lige gøre. Så klikker vi 2 gange på landelaget her, og så siger vi, at vi vil have gradueret vores kort, sådan så vi får gengivet, hvor mange mennesker der bor i landet. Og vi vælger en farverampe her, og vi tager 5 klasser, og vi vil godt have sådan, så der er lige mange i hver bunke, for vi vil bare have et fint kort, og så får vi så vist det. Og det man så finder ud af, det er jo så, at ja, store lande bor der mange mennesker i. Små lande bor der ikke så mange mennesker i. Og det siger måske ikke så meget om verdens befolkning. Så det gider vi ikke. Tilbage igen. Vi klikker her, og så siger vi, at vi vil bare have en enkel fremhævning af vores lande. Det vi kunne være interesseret i, det var at få at vide, hvad er befolkningstætheden i de forskellige lande. Og det kan vi klare. Vi går ind i attributtabellen og kigger her, og kan vi se, at tallene står jo fint i søjler, så det inviterer jo lige til, at vi kan regne lidt på tallene. Så klikker man på den lille blyant i venstre hjørne her, og så får man mulighed for at lave om på sin attributtabel. Blandt andet kan man jo så lave en ny kolonne, og vi kan også lave beregninger på felterne. En ny kolonne, der kan man selv sidde og skrive ting ind. Det er vi ikke interesseret i. Vi vil have computeren til at regne for os. Så vi vil have regnet på nogle felter, og vi laver et nyt felt ud af det. Og det kunne for eksempel så være et felt, der hed tæthed. Vi kan kalde det befolknings. Det kunne vi ikke, nej. Vi kalder det tæthed. Vi kan ikke sådan bare lige bestemme, hvor mange bogstaver der er sket. Og vi vil godt have et resultat ud i hele tal. Det må være godt nok. Og hernede kan vi så fortælle, hvad det felt skal indeholde. Det vi godt vil have i det felt, det er en beregning af befolkningstal divideret med areal. Så vi vil have nogle felter ind og regne på dem. Og vi klikker hernede på felter. Og der kan vi se, at vi vil godt have befolkningstallet, population country. Og vi vil godt have, den kommer så nu op hernede i udtrykket. Og vi vil godt have arealet i kvadratkilometer ind. Sådan der. Nu står de 2 størrelser der, og inde imellem de 2, der vil vi godt have sat en dividerstreg. Den klarer vi her med en operator der. Og så kan vi sige OK til den. Og så finder vi, at inde i vores attributtabel får vi så en hel søjle med beregnede resultater for befolkningstætheden. Det der sker samtidig, det er, at vores verdenskort her kommer til at se ganske forskrækkeligt ud. Og det er fordi vi stadigvæk er i redigeringstilstanden. Så vi skal lige lukke vores redigeringstilstand. Det gør vi ved at klikke på vores blyant en gang til. Og så gemmer vi de fine ting vi har lavet her. Så har vi fået lavet vores kortlag nu, men med en søjle herhenne med tal for befolkningstæthed. Vi lukker den der. Og så siger vi, at nu vil vi godt have gengivet den. Vi klikker 2 gange på vores landefil her, og siger, at vi vil godt have et gradueret kort.
over befolkningstæthed, og så kan vi se kolonnerne her. Nu er der kommet en mere, den vi lige har lavet, som nu hedder tæthed. Og vi kan jo bare tage en 10 kategorier, og vi vil godt have et pænt kort, så der er lige mange i hver. Og så ser vi udfør og OK, og så kan vi se, hvor i verden vi har de største befolkningstætheder, hvis vi bare kigger på lande. Slut herfra.